Vidste du, at du kan få leveret artikler direkte til din mailbox nemt og hurtigt? Digital Artikelservice består af artikler fra mere end 40.000 tidsskrifter, magasiner og ugeblade, der findes på Det Kongelige Bibliotek. Emnerne spænder bredt fra faglige studierelevante artikler til mere hobbybetonede artikler. Artiklerne er søgbare, så du nemt kan finde artikler inden for det emneområde, som du interesserer dig for. Med få klik kan du nu bestille dine artikler online. Er artiklen allerede digitaliseret, så vil der blot gå et par minutter, før den er i din mailbox. Hvis artiklen endnu ikke er digitaliseret, så skynder vi os at få det gjort, og din artikel vil være i din mailbox inden for 24 timer på hverdage. Digital Artikelservice er tilgængelig i dit lokale bibliotekssystem eller på bibliotek.dk.